Velkommen til Familiekanalen her i denne her uge. Vi har nu Jane Byg her med os, og hun er psykoterapeut og idéhistoriker, og hun er en del af vores lille hold her. Vi har et program med hende en gang i måneden, som er sådan et form for spørgeprogram, hvor du kan stille spørgsmål til Jane omkring forskellige emner. Og emnet, som spørgsmålene drejer sig om i dag, det er stress. Og velkommen til dig, Jane. Tak. Nu har vi været spændt på at se, hvad der sådan kom ind af spørgsmål. Og hvis vi skulle starte med et af de her spørgsmål, så er der en kvinde, som skriver: Min mand er stresset på arbejde, og jeg synes, det går ud over familielivet. Hvordan fortæller jeg min mand, at han skal slappe mere af? Hvad vil du svare til sådan et spørgsmål? Ja. Hun er bekymret for sin mand, tydeligvis, og sikkert også for sin familie. Ja. Fordi at leve med en mand, der er stresset, kan også have indvirkninger på resten af familien. Så vi går ud fra, at hun har sikkert prøvet det, men hun er nok ikke nået igennem. Nej. Men altså, ellers er det første jo selvfølgelig at sige det. Altså, og det, der kan være en god idé at gøre, er at sige, hvordan man har det selv med det. Altså, jeg kan mærke, når du kommer hjem, at så bliver tempoet sat op, eller vise en opmærksom på, hvad for et humør du er i, og det kan hurtigt skifte, for eksempel fra det ene til det andet, eller hvad der nu kan være af symptomer på den her stress. Eller jeg er bekymret for dig, fordi jeg synes, du har ikke sovet godt i lang tid, og du vågner der om natten, eller du får ikke spist, eller hvad det nu kan være, altså, som er ændringer i forhold til den sædvanlige tilstand. Ja. Nu ved jeg ikke, om vi har været inde på alle det, men hvad er ellers symptomerne på, at ens omgangskreds har stress? At en i en omgangskreds har stress? Ja. Altså, træthed er sådan en af de gængse følger, ikke også? Og angst. Det, at man kan hisse sig hurtigt op, kan svinge i humøret, at man kan svært ved at overskue tingene, og at ens søvn bliver påvirket. Og det er nogle af de samme ting, som man også, eller symptomer, som man også kan se ved angsttilstande og ved depression. Der er sådan, de falder sådan lidt over hinanden. Okay. Men af nogle af de tre store diagnosegrupper i vores samfund i øjeblikket. Det er depression, angst og stress. Okay. Og du får det til, som om de hænger sammen? Altså, lægerne definerer dem på forskellige måder, men de flyder også over hinanden, og der er nogle af de samme træk, der går igen. Okay. Så når hende her nu sandsynligvis har prøvet at sige til sin mand, at han skal slappe noget mere af, og det er ikke rigtig lykkes, hvordan kan man så komme igennem med budskabet? Findes der nogle andre måder? Altså for det første, at hun tager alvorligt, at hun er bekymret for situationen. Så hun må prøve at få lavet sig en ramme, hvor der gør, at den her alvor kan få en anden plads. Altså, så man skal måske ikke sådan lige sige det over et skænderi, for eksempel, vel? Nej, eller på vej ud af døren til en fest. Altså, man må finde sig en ramme, hvor man altså tager det alvorligt, man vil sige, og hvor det også får sådan en vis alvorlighedskarakter, som gør, at man måske kan høre noget på en anden måde. Ja. Så nu kommer jeg bare med et tilfældigt scenarie, at man lige ærer ham lidt over håret og får ham sådan til at slappe lidt af, og så siger man, der er en ting, jeg har bekymret mig for noget tid. Det kunne da sikkert være en god idé. det er bare så vil jeg i hvert fald personligt være rimelig åben for at lytte. Altså, at man kan mærke, at der er en omsorg bag det, ikke også? At det ikke er en anklage, men at det er en bekymring, og at der er noget, man bliver nødt til at forholde sig til i fællesskab. Ja. Lad os prøve at lade den ligge. Og så, fordi der er et andet spørgsmål også, som vi lige skal have med os. Og det er også en kvinde, som skriver: Jeg føler mig stresset af alle mine opgaver derhjemme. Man kan ikke rigtig se,
hvilke opgaver jeg kan skære fra for at mindske min stress. Hvad kan jeg gøre? Ja. Altså hun er åbenbart i en situation, hvor det hun gerne vil, og det hun kan, ikke hænger sammen. Og det er uhyre menneskeligt, at vi befinder os i sådan nogle situationer, mere eller mindre hele tiden. Ikke? Skal vi forholde os til, at det ikke bare hænger sammen det hele for os. Ja. Så altså, hun bliver nødt til at finde ud af, hvad hun gør ved det. Altså om hun vil blive i den her tilstand, hvor hun egentlig føler sig stresset, men får gjort de ting, hun gerne vil have gjort tilfredsstillende, eller hun bliver nødt til at fire på noget et sted. Ja. Altså, hvad er vigtigst for hende? Det vil sige, at hun bliver nødt til at forholde sig til, hvad er det for, hvad vil jeg gerne med mit liv? Ikke? Hvordan vil jeg gerne leve det? Så det kan være nu, uden at vi lige kender hende, at hun må nødt til at for eksempel slække lidt på, at rengøring behøves ikke at være 2 gange i ugen, for måske at have lidt mere tid til sig selv. Ja, måske. Eller, altså, det kan være. Det kan også være, at det faktisk viser sig at være vigtigt for hende. Altså, så må hun jo gøre det. Altså, og så leve med at være stresset. Men det kan også være, at det giver hende anledning til at stille nogle helt andre spørgsmål. Altså, som den rengøring måske, altså det engagement, hun har i det, ligesom hindrer hende i at tænke. Altså sådan en situation, hvor man kan mærke, at der er noget, som ikke hænger sammen for en mere, kan jo også være sådan en situation, hvor man kan give sig selv lov til at flytte sig i forhold til nogle ting og bevæge sig ud af et mønster. Ja, ja. Hvad er nogle af de ting, hvis man nu gerne vil bevæge sig ud af sådan et mønster, man har, hvor man måske har oparbejdet nogle vaner, som ikke er godt for ens stressniveau. Hvad kan man så gøre for at arbejde sig ud af det? Ja, altså tale med andre om det, ikke? Altså prøv at lægge mærke til de bud, der er på andre måder at leve sit liv på. Altså dels ens venner gør måske noget andet, og har måske været i lignende situationer, og prøv at høre noget om, hvad de åbninger har givet dem. Altså, der er masser af bud, både på film og i bøger, og på måder, mennesker lever liv på, som man kan lade sig inspirere af. Og det kan også være, at man kommer til et sted, hvor der er nogle grundlæggende ting, man gerne vil spørge til omkring sit liv. Altså hvor man opdager, at det, at man ikke kan holde ud, at der for eksempel er beskidt, måske handler om noget, der hører til et helt andet sted. Og at man så vælger at gå i en psykoterapi eller en analyse for at undersøge, hvad er der i, hvad handler det her om. Ja. Afhængig af, hvad det er for en problematik, der viser sig. Er der nogen sådan små ting, man kan gøre i hverdagen, som ikke kræver, at man går til en terapeut? Altså hvis man gerne vil undgå stress? Ja. Det kommer jo helt an på, hvad det er, der stresser en, kan man sige, ikke? For den kvinde her oplever hun stressen der, hvor hun er for meget at lave derhjemme. Og der kunne det jo være oplagt, at hun tænker tanken, om der var nogen, der kunne tage noget af det arbejde, hun har for meget af. Og så også give arbejdsopgaven videre, fordi det kan jo godt være et problem, at den anden, som man så overgiver arbejdsopgaven til, ikke gør det på samme måde, som man selv ville have gjort det. Så der er også et arbejde i at give noget videre og give noget fra sig. Ja. Så der er ikke rigtig nogen lette løsninger. Nej. Man bliver nødt til at forholde sig til hvad der er væsentligt for en. Og hvordan kan man få mingeleret sig anderledes hen. Fordi det har ofte noget at gøre med den måde, vi forstår os selv på i sammenhænge. Og hvis man kan få rykket lidt på det, så kan det godt give noget fri, så man ikke bliver så jaget af sig selv, som hun jo på en måde gør. Ja. Nu her det sidste, jeg så godt tænke mig at høre nu de her 2 eksempler, som vi nu har taget frem med de 2 spørgsmål.
har handlet meget om folk, som har haft travlt. Mm-hmm. Kan det lade sig gøre at blive stresset over ikke at have travlt? Ja, det kan det. Altså, fordi det er ikke så meget travlheden, som det er det, at der er krav til en, som man er i en situation, som man står afmægtig overfor. Mm. Så at være arbejdsløs, det er faktisk en meget stresset situation. Okay. Fordi der kræver samfundet, at man skal i gang, og man skal holdes til ilden. Mm. Og samtidig med er vi i en situation, hvor der ikke er de store bud på arbejde. Ja. Altså ligesom søger ikke arbejdskraft i samme omfang som blot for nogle år siden. Mm. Så det hænger ikke sammen. Ja. Og det efterlader den arbejdsløse i en meget stresset situation. Ja, okay. Ofte. Så det kan man sådan set sagtens risikere. Ja. Tror du de fleste mennesker er stressede af jer til? Jamen, men det lader sig ikke gøre, at vi er i livet uden, tror jeg. Der findes selvfølgelig nok nogen, der er sådan meget rolige, som formår at komme udenom, men ellers er stress også noget, der hører os til. Altså, det er også en måde, vi bliver parate til at yde noget ekstra. Ja. Det er ikke... Altså stress er også noget godt, fordi det gør det muligt for os, for eksempel når vi skal til eksamen og lignende, at kroppen lige bliver sat op til, at vi kan yde noget ekstra. Okay. Det er, når det står på i for lang tid, og vi står afmægtige over for det, det er noget, eller nogen kræver af os, at det begynder at blive farefuldt. Ja, okay. Vores tid den er desværre gået, men Jane, tak fordi du ville komme og besvare spørgsmål fra seerne. Det var rigtig spændende. Så, tak. Tak fordi I kom. Og til jer derude, så skal I vide, at det her det er et program, hvor I kan stille spørgsmål til Jane. Og det kan I gøre på vores e-mailadresse, som er kontakt@familiekanalen.tv. Og der kan I stille alle former for spørgsmål, der har at gøre med familielivet. Men næste måneds emne, som vi kommer til at tale om, handler om skilsmisseproblematikker. Så hvis I har nogle specifikke ting der, som I godt kan tænke jer at få hjælp og råd og vejledning omkring, jamen så skriv til os på kontakt@familiekanalen.tv. Tak fordi I kiggede med.